Hej og velkommen til anden video i videoserien om musik til Svend. I del 2 i videoserien går vi ned i børnenes øjenhøjde og lytter til børnenes sproglige guldkorn. For hvad laver man i musikundervisningen? Og er det overhovedet sjovt? Det hjælper Emma, Mille og Annabellas med at finde ud af. Vi har kørt biler, og så har vi kørt slanger. Og så er det sjovt, at de voksne var slangebroer. Og så det sjoveste var, at elefanten skulle rundt og sige vores navne, og se hvad for noget ting vi kunne lide. Man kører tilsyneladende i biler og snor sig som slanger, og så møder og snakker man med den famøse elefantus. Musik til Svend er bestemt en verden for sig. Men hvorfor er projektet så vigtigt, og hvordan inspirerer det pædagogerne til at bruge musik som et hjælpemiddel i dagligdagens strabasser? Det forsøger vi at finde svar på i videoseriens tredje og sidste del. Find den her på vores Facebook-side eller på vores YouTube-kanal, eller læs mere om projektet på vores hjemmeside musikskolen.svendborg.dk.